Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Hej og velkommen til Spørg Direkte. Mit navn det er Anne-Vibeke Isaksen. Jeg er rejsejournalist, og så er jeg også fast vært på rejseprogrammerne her på DK4. Og jeg håber, du sidder rigtig godt til rette hjemme i sofaen, for nu er jeg i hvert fald klar til at tage imod en masse spørgsmål. Så ja, kom frisk. Der er allerede et første spørgsmål her fra Jesper. Hvordan bliver man rejsejournalist? Ja, faktisk så i dag så er der mange forskellige måder at blive rejsejournalist på. Der er selvfølgelig nogen, der tager den slagne vej, hvis man kan sige det på den måde, på Journalisthøjskolen, bliver journalist, uddannet journalist, og så derefter vælger man jo så rejser som sit speciale, kan man sige. Jeg er blevet det lidt mere ved en tilfældighed. Jeg har taget folkeskolen og noget uddannelse og så videre, og så har jeg hele tiden rejst, og så kom jeg så ind i det her produktionsmiljø, tv-produktionsmiljø, som har gjort, at jeg de sidste 20 år i hvert fald har kunne rejse og gøre det til mit arbejde. Så på den måde er jeg blevet rejsejournalist, men der er som sagt flere forskellige måder at gøre det på. Så har vi et spørgsmål her fra Ditte Maria. Hvordan undgår man, at et land kun bliver oplevet fra bilen? Ja, ved at komme ud af bilen, tænker jeg sådan lige umiddelbart. Det er selvfølgelig, man kan sige, at bilen er et rigtig, rigtig, det er en god måde at rejse på, fordi man ligesom, ja, har hjul under sin ferie, man kan køre, man kan stoppe, når man vil, og så videre. Men at holde hele ferien inde i bilen, det vil være lidt kedeligt. Så jeg vil sige, at bilen er jo egentlig bare den her måde, man ligesom kommer fra A til B på, men sørg for guds skyld for at komme ud af bilen og så ja, få set det sted, som man er. Så at undgå ikke at se et land fra en bil, det vil være at komme ud af bilen og ikke bruge hele ferien på at køre. Der er nogen, der nogle gange gør den fejl, at de simpelthen tænker, nu skal jeg, hvis de har lejet en autocamper for eksempel, så skal jeg bare have noget for pengene. Nu skal jeg køre rigtig, rigtig mange kilometer. Men det vil være lidt ærgerligt, så på den måde kan man jo så disponere ved at ikke at køre så langt, så der er lidt mere tid til at komme ud af bilen. Så har vi Marie her, der spørger, hvilken rejse har udfordret og forandret dig mest? Jeg vil nok sige, at i virkeligheden så er det alle mine rejser. Altså hver eneste rejse er en ny rejse, og jeg har jo som regel altid planlagt, hvad jeg skal, men jeg sørger også altid for at have plads til det ikke planlagte. Og så vil jeg sige, så er der også altid overraskelser undervejs. Men hvis jeg sådan skal prøve at kategorisere noget, så er det ikke et land som sådan, der har forandret mig mest eller udfordret mig mest. Det er nok, hvis jeg har set noget, der virkelig har rørt mig dybt ind i hjertet, og det kan være møde med mennesker, og det kan også være nogle ubeskrivelige store naturoplevelser, hvor der er vilde dyr. Altså jeg har siddet oppe i Alaska 5 meter fra en kæmpe stor grizzlybjørn, der stod og fiskede laks. Og det er sådan noget, der går helt, helt ind i blodet på en. Og på samme måde har jeg også mødt mennesker rundt omkring i verden, som virkelig har sat sig på en måde, hvor de er med mig resten af livet. Fordi de simpelthen har gjort så stort indtryk på mig. Og det har de, fordi de lever på en måde, som får mig til at tænke over, hvordan jeg lever mit liv her i Danmark. Og det er noget, der virkelig det er også en af hovedårsagerne til, at jeg synes, man skal rejse. Men så der er ikke sådan en enkeltstående rejse, der har forandret mig. Men jeg vil sige, det har de alle sammen. En lang perlerække af rigtig gode rejser. Så er der Claus her, der spørger, hvor jeg skal hen næste gang. Jamen, jeg skal til Schweiz, og jeg skal ned og stå på ski. Og grunden til, at jeg skal til Schweiz og stå på ski, det er, at jeg egentlig har stået rigtig meget på ski, både i Norge og Sverige og Frankrig og Italien, som er nogle af mine favoritlande, fordi det er så store områder. Men Schweiz har jeg egentlig ikke været så god til at tage ned og kigge på. Og Schweiz har jo ry for at være et meget, meget dyrt land. Så det vil jeg egentlig også ned og lige prøve at finde ud af, om man egentlig
godt kan holde ferie i Schweiz, uden at det behøver at koste en bondegård. Så en skiferie i Schweiz, det er min næste rejse. Så har vi Lizzie her, som helt kreativt spørger, hvordan jeg har haft tid til at være mor. Så vil jeg sige, altså det har aldrig været et spørgsmål om tid. Mor er noget, jeg er så privilegeret og er blevet. Det er det største i livet. Og jeg har haft mine børn med fra første færd. Mathias var 5 dage gammel, da han var på sin første autocampertur til Øland i Sverige. Og da vi så et par år efter får Mie, så bliver vi simpelthen enige om at køre til Sverige, da hun også er 5 dage, fordi man ikke skal gøre forskel på sine børn. Sådan lidt for sjovt selvfølgelig. Men nej, jeg har haft børnene med, og jeg har inddraget dem i alt, hvad jeg har gjort. Så på den måde har jeg egentlig bare kombineret mit virke, mit arbejdsliv med det at være mor. Så jeg er rejsejournalist, men jeg er først og fremmest mor, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så jeg synes ikke, at det på den måde har været et problem eller en udfordring at have tid til at være mor, fordi mor, det er jeg bare. Så har vi Tanja her, der skriver, jeg elsker dine rejseprogrammer. Tusind tak, Tanja. Hvad er din yndlingsdestination? Uha, det er et meget, meget klassisk spørgsmål. Det får jeg gang på gang, og jeg vil sige, jeg har ikke et land, hvor jeg ligesom kan sige, det er mit yndlingsland. Jeg har sådan en top 5 og en top 10 osv. Men jeg kan rigtig godt lide at rejse i lande, hvor der er meget, meget højt til loftet, hvor der er store naturoplevelser. Og jeg kan i det hele taget godt lide bare at være ude i naturen. Og det kan altså også være en tur til Vesterhavet, som jeg mener er Danmarks svar på en nationalpark eller storslået natur. Men de steder, hvor man sådan virkelig kan mærke, at man bliver lille, lille bitte, og kan sidde derude og ligesom se den her enorme, uberørte og store natur. Der kan jeg godt lide at være ude, og jeg kan godt lide at komme derud og se de kræfter, der er på spil, fordi vi lever i dag på en måde, der gør, at vi planlægger alt. Vi bestemmer stort set selv, i hvert fald hvis vi er sunde og raske, hvad vi kan gøre hver dag. Og der synes jeg, når man kommer ud i naturen, så bliver man ligesom indhyllet i naturens hverdag og naturens kræfter, som gør, at der er det ikke mig, der bestemmer. Det er naturen, der bestemmer. Og det synes jeg er meget, meget sundt. Jeg kan godt lide at være derude. Så en yndlingsdestination. Naturen. Altså et sted, hvor der er natur. Et sted, hvor der er, jeg kan møde nogle mennesker, som lever meget anderledes, end vi gør i Danmark. Det er også virkelig inspirerende. Og så sidst, men ikke mindst, så kan jeg jo altså også rigtig godt lide mad. Så hvis jeg skulle sige et sted, sådan tæt på Danmark, jeg godt kan lide, så er det både det danske køkken, men også det franske og det italienske. Så ja, natur og spændende mennesker og god mad, men det får man jo rigtig mange steder, så derfor er det også enormt svært at have en yndlingsdestination. Er der et land, jeg sådan, hvis jeg virkelig skulle tvinges til at sige et land, så vil jeg nok sige Frankrig, fordi det er det første land, jeg sådan rigtig stiftede bekendtskab med, og jeg er frankofil, så på den måde kan jeg rigtig godt lide Frankrig. Men det er ja, en perlerække af yndlingsdestinationer. Så er der Malene her, der siger, er der et land, du aldrig vil besøge igen? Og det kan jeg bare sige, ja, det er der. Jeg beklager Kaliningrad, men jeg har været der en gang, og jeg behøver ikke at komme til Kaliningrad igen. Men jeg vil sige, at jeg er glad for, at jeg har været der. Det er også en rejse, jeg har taget med mig videre. Et land, der gjorde utroligt stort indtryk på mig, fordi folk var meget, meget triste. Alt var gråt og så videre, og det fik mig virkelig til at tænke på, at der jo er nogle mennesker her i verden, som virkelig, virkelig har det meget, meget slemt og udfordrende i deres hverdag. Nu er det nok blevet lidt bedre, siden jeg var der. Det var i starten af 00'erne. Men grunden til, at jeg ikke har lyst til at komme der igen, det var faktisk, fordi det var så trist. Fordi jeg har besøgt mange fattige lande, men hvor der ikke nødvendigvis er trist at være. Og det var ligesom det, der slog hovedet på sømmen for mig. Det var, at det var et meget, meget trist sted. Jeg har ingen problemer med at besøge lande, der er meget fattige. Men hvis det bliver sådan rigtig trist, så synes jeg, det er hårdt at være der. Men som sagt, jeg er glad for, at jeg har set Kaliningrad.
Så er der Hanne her, der spørger, går der aldrig kuk i kalenderen? Og det kan jeg bare sige, Hanne, det gør der. Som måske i alle andres liv også, tænker jeg, at så går der kuk i kalenderen. En af mine rigtig gode medarbejdere sagde engang til mig, hun kender ikke nogen, der er så hurtigt til at hoppe fra plan A til plan B til plan C. Og den evne, den lærer man så, når man er ude i marken og skal rejse i et fremmed land. Der er en masse ting, man skal have til at gå op. Man har sine børn med. Man skal producere noget tv osv. Så bliver man rigtig, rigtig god til at hoppe fra plan A til plan B til C. Og ja, nogle gange er vi sågar helt nede ved M og N, før vi er i mål. Men det er godt at være fleksibel i sit liv. Så jo, der går kuk i kalenderen. Men faktisk så er der også noget af det, vi tit husker, når vi kommer hjem fra en tur, det er, at der er gået kuk i et eller andet ude på turen. Så er der Dorte, der spørger, er dine børn opvokset i en campingvogn? Det kan man på mange måder sige ja til. De har i hvert fald om nogen været utrolig meget på camping og elsker det. Og det gør de, fordi der sker noget helt specielt, når man er på camping og i en campingvogn. Jeg kalder det lidt ligesom at holde ferie i mors mave, fordi man ligesom kommer ind på de her få kvadratmeter, og der har man så ligesom alt. Og man kan sige, et eller andet sted, så er der jo noget meget unaturligt i, at vi derhjemme putter børnene ind i hver deres værelse, og så skal de sove der bag lukkede døre, mens mor og far de ligger og putter inde i dobbeltsengen. Så på camping, der er man inde på de her, ja, godt 10 kvadratmeter, det er, altså, de er vokset op i en campingvogn, og de elsker det, men de elsker også at sove telt, de elsker også at være på tur med autocamper, altså vi kan bare i det hele taget rigtig godt lide camping, fordi camping er på mange måder utrolig simpelt. Jeg ved godt i dag, man kan få store campingvogn autocamper med alt muligt i, parabol og kummefryser, hvad jeg lige vil sige, men på camping, der har man i hvert fald muligheden for at gøre sit liv meget, meget simpelt. Og når man gør sit liv simpelt på den måde, så bliver det for det første en enorm stor kontrast til ens hverdag. Men det er altså også der, man virkelig får holdt fri og slapper af og kommer ned i tempo. Og det er jo i hvert fald noget, det ferie også kan og skal. Så ja, man må sige, at de er vokset op i en campingvogn, mere eller mindre. Så er der Linda, der spørger, hvad står der på din bucket list? Det ved jeg faktisk ikke, hvad det betyder. Hvis jeg skal være helt ærlig, en bucket list. Undskyld, Linda, jeg forstår ikke spørgsmålet. Prøv at skrive. Okay, jeg får lige vide her af min producer, det er ting, jeg skal nå, inden jeg dør. Undskyld, jeg ikke kendte det ord, det burde jeg måske jo kunne, men min bucket list, den er lang, meget lang. Og sikkert også meget, meget længere, end jeg tror, jeg kan nå, men pyt med det. Jeg prioriterer efter bedste evne, og prøver i virkeligheden også i høj grad at have fokus på at sige, det her, det er alt det, jeg godt kunne tænke mig at nå i mit liv, men hvad er vigtigst? Og så tage det vigtigste først. Og det er selvfølgelig ud fra den her helt, kan man sige, ja, betragtning af, at vi jo aldrig kender dagen før den om, men altså få prioriteret og så gøre det vigtigste først. Og der, ja, hvad står der på min liste? Ja, der står i hvert fald, at jeg skal til Galapagos. Det er en af de steder, jeg meget, meget gerne vil se og opleve. Og grunden til, at jeg ikke har været der endnu, det er simpelthen, fordi jeg ikke rigtig har fået sparet pengene sammen til det. Det er en dyr destination. Men på hele min liste, der står rigtig mange ting. Men Galapagos, det er et af de steder, jeg skal nå at se. Men jeg vil også gerne til Påskeøen. Jeg vil gerne til Sydafrika. Sydamerika har jeg en lang række steder, jeg meget, meget gerne vil se. Fordi der har jeg ikke været så flittig til at rejse, som jeg har i Europa og Nordamerika og Asien. Så forhåbentlig bliver jeg aldrig færdig, men sådan skulle det jo helst være. Så er der Nina, der spørger, rejser du nogensinde uden at have en kameramand med? Det er meget sjældent, vil jeg sige. Jeg har stort set altid en kameramand med. Når jeg ikke har, så er det på en weekendtur med nogle venner, eller en venindetur et eller andet sted hen, så har jeg ikke, men ellers så har jeg stort set altid en kameramand med, og
det er jo for, at vi kan vise alle de her programmer, der også kører her på fladen, fra de steder, vi besøger. Og ja, jeg har vendet mig til det. Det er jo også min mand, der filmer. Der er også Lasse, som også er bag kameraet, så de skiftes lidt til at tage med mig på tur. Men i og med min mand Rasmus og jeg har kunne gøre det her sammen, så kan man sige, så har det ikke været så slemt at have en kameramand med på alle turene. Det har til gengæld givet et væld af rigtig, rigtig gode oplevelser. Så er der Peter, der spørger her, hvordan foretrækker du at rejse med bil, båd eller fly? Det kommer lidt an på, hvor man skal hen. Altså, jeg vil sige, jeg kan rigtig godt lide at have hjul under min ferie. Det kan også være en cykel, men noget, hvor man kan flytte sig. Det gode ved at cykle, for eksempel, det er, at det går, man kommer lidt derud af, men det går alligevel ikke så hurtigt, eller hurtigere, end man kan nå sådan at indsnuse naturen. Bil, synes jeg, er en bil og med campingvogn eller autocamper, er en eminent måde at rejse på, fordi jeg godt kan lide at have den her frihed til at køre, hvis vejret er dårligt, blive, hvis det er godt, holde ind til siden. Da børnene var små, var det rigtig godt, fordi hvis der var en ble, der skulle skiftes, eller der skulle ammes, eller et eller andet, jamen, så holdt vi bare lige ind til siden. Båd, ja, det kræver det jo så nogle gange. Her de senere år, der er jeg blevet utrolig glad for at tage på krydstogt. Og det har været lidt af en øjenåbner. Jeg kan huske, da jeg skulle producere det første program på krydstogt, der tænkte jeg, okay, det er fint nok, men det der med skib, det vil ikke være noget for mig at være sådan buret inden og skulle være sammen med en masse mennesker på sådan et skib og sådan noget. Jeg tænkte, det vil slet ikke være mig. Men krydstogt og camping minder på mange måder faktisk om hinanden, fordi man flytter sig, kommer til et nyt sted og ser det og så videre. Så kan man sige, at på camping der er der så ikke stuepige og tjener og kokke med, så der er en masse bekvemmelighed på krydstogt, som man også godt, eller som jeg også synes er rigtig rar. Og fly, ja, der kan man sige, at nogle gange er det jo bare et fly, der skal til, hvis man skal langt væk. Så jeg synes ikke, de her lange oversøiske flyveture er noget, jeg glæder mig til. Det er faktisk bare noget, der skal overstås, men jeg er helt indforstået med, at hvis jeg skal langt væk og se et land meget langt fra Danmark, så kræver det også, at jeg skal en tur op i flyvemaskinen, så det går nok. Så er der Svend her, der spørger, hvordan skiller du arbejdsliv og privatliv ad, når I er sted? Svend, jeg er ked af at sige det, men det gør jeg ikke. Det er blevet en livsstil for mig, det jeg laver i dag, så jeg er et eller andet sted altid på arbejde. Eller man kan sige, så er jeg så privilegeret, at det er mit privatliv, eller hvad man skal sige, jeg er afsted privat. Jeg er god til at slappe af med mit arbejde, jeg elsker det, jeg brænder for det, og jeg føler faktisk aldrig, at jeg er på arbejde. Så på den måde kan man sige, så gør det ikke så meget. Jeg har heller ikke haft barsel med mine to børn, dem har jeg bare taget med på tur. Rasmus, min mand, har lidt et ordsprog, hvor han siger, livet er en lang weekend, det er bare arbejdsweekend. Så vi har ligesom taget det her med ind i vores dagligdag og vores måde at leve på, så jeg synes ikke, det gør noget. Og det kan være lidt udfordrende nogle gange for vores venner og vores familie, fordi vi altid er på farten og kan nogle gange være rigtig svært at få os med til forskellige familiefester og så videre. Så det koster lidt på den front en gang imellem. Men vi prøver at prioritere det så godt vi kan, og så og så kan man sige, jamen så arbejder vi rigtig meget. Altså det liv jeg lever, det kræver at man er på rigtig mange timer, men det gør mig ikke noget. Så er der Morten her, der siger, god jul, Anne-Vibeke. Tak lige måde, Morten. Hvordan og hvor skal I tilbringe julen i år? Jamen, jeg skulle egentlig have været på ski, men i og med, at jeg lige er kommet hjem fra en Asien-rejse her for nogle dage siden, så har vi simpelthen besluttet os for, at vi synes, det hele blev lidt presset. Nu er det også sådan lidt en arbejdsgiver jul i år, men vi blev simpelthen enige om, at vi bare skulle være derhjemme. Vi bor på en gård, det er meget, meget hyggeligt, og så vi har simpelthen besluttet os for, at vi skal være hjemme og slappe lidt af og nuller hinanden på maven og spise pebernødder og se nogle gode film. Og så skal julen ligesom være på den måde hjemme hos os selv, og så får vi besøg af noget familie. Ruth spørger her, hvis du skulle flytte til et land, hvilket land skulle det så være, eller ville det så være?
Jamen, Ruth, jeg ville nok vælge at flytte til Norge eller til Canada, hvis det skulle være langt væk. Det er to lande, som jeg synes, for det første er det lande, hvor det er meget sikkert at bo. Og det ville være vigtigt for mig, at mine børn de kunne bo et sted, hvor det er sikkert at være, og man føler sig tryg. Man ikke skal stå og, eller gå og kigge sig over skulderen. Men så er det også velfungerende lande. Det er lande, der på mange måder minder om Danmark, men det ville også være lande, hvor jeg ville føle mig utrolig godt tilpas i forhold til, at der er storslået natur og meget, meget højt til loftet. Så Norge eller Canada ville det være. Så er der Market her, der spørger, er der en ting eller objekt, der har været med på alle dine ture? Og ja, det er der. I hvert fald siden jeg fik det. Men jeg har en ganske vidunderlig veninde i USA, bor i Durango i Colorado, staten Colorado. Og da jeg mødte hende og hendes mand for mange år siden, i Aarhus rent faktisk, der et stykke tid efter var vi så over at besøge dem over i USA. Og der gav hun mig tre små bjørne, stenbjørne, altså grizzly bjørne, der var sådan skåret ud i sten. Og da vi så får Mie, så sender de så en lille bjørn ekstra til Danmark. Så de her fire små stenbjørne i en lille lædertaske har været med på alle mine ture. Og det er lidt mærkeligt, men jeg kan faktisk godt nogle gange gå en lille smule i panik, hvis jeg ved, det ligger i en anden taske, eller jeg ikke lige har fået det med, eller et eller andet. Så vidt muligt, så er de her små stenbjørne altid med mig. Og et eller andet sted kan man godt sige, at det er noget værre pjat, men sådan er jeg. Lone, der spørger her, din vildeste oplevelse. Altså, det må være Alaska og grizzlybjørne, hvor vi fra byen Homer flyver i vandflyver ud til Kenai-halvøen, og derude, vi er kun 6 mennesker i den her gruppe, så går vandflyveren, først flyver den hen over en masse gletsjer og vulkaner, der står og sprutter ild og damp osv. Og så går vi ned i sådan en stor bugt med en fjord, og der lander vi så med vandflyveren. Vi har vaders på, og så går vi så i land. Og hele den dag, der ser vi 15 grizzlybjørne, og vi ser dem meget, meget tæt på. Vi sidder på en sandbanke ved floden, og der kommer bjørnene så ned for at fiske, og vi sidder lige ved siden af dem. Og det er nok den vildeste oplevelse, jeg nogensinde har haft, i hvert fald sådan i forhold til dyr. Så har jeg haft nogle andre oplevelser med mennesker og i Gambia for eksempel, hvor vi røg ind i noget cortege og noget militær opstand og sådan noget der, som ikke var så behageligt, kan man sige. Men jeg prøver mere at samle på de andre oplevelser. For rent faktisk, så synes jeg, hvis man snakker vildt i forhold til farligt, så i forhold til, hvor mange steder vi har været, så synes jeg, der er rigtig mange steder, hvor det er gået godt. Så på den måde synes jeg ikke, hvis vild er forstået i forhold til farlig, så synes jeg ikke, at der har været farlige oplevelser. Så er der Arne her, der spørger, hvornår jeg skriver en bog. Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, Arne. Når jeg får tid, tror jeg, at det faktisk er det bedste svar. Jeg vil meget, meget gerne skrive en bog. Flere bøger faktisk. Jeg har lidt af en perlerække til idéer. Jeg har udgivet en bog, Danmarks første campingbog, som blev udgivet på forlaget Aschau. Men sådan min egen bog omkring min egen rejser, jamen jeg må jo snart i gang, og du taler virkelig til min dårlige samvittighed. Men det er altså tiden, der gør, at jeg ikke er kommet i gang endnu. Men jeg tror roligt, jeg kan sidde og love dig nu her, at den kommer. Der kommer en bog, og nok også flere. Spændende spørgsmål her fra Christine. Ser du dig selv som dansker? Og det må jeg give et stort og rungende ja til. Hvis der er noget, jeg er, så er jeg dansker. Men jeg er også jyde, og jeg er også sjællander, fordi nu bor jeg på Sjælland. Jeg er opvokset i Jylland. Men jeg er også europæer, og jeg er også verdensborger. Men jeg er helt sikkert dansker, og jeg er royal, elsker de røde-hvide farver. Jeg ser håndbold og fodbold og synger nationalsang og sådan. Så på den måde er jeg meget, meget dansk. Og elsker også at have det danske flag med ude på rejserne. Jeg elsker, når der er Melodi Grand Prix og alt muligt andet, at sidde og skrive med de folk, jeg kender rundt omkring i verden om,
også til håndboldkampe og sådan noget, når vi er i finale og så videre med nogen, og sidde og skrive og drille og ligesom sige, uæh, nu gjorde vi det igen, lille Danmark her, kunne igen banke et eller andet, når der er en eller anden kamp eller et eller andet. Så jo, jeg er meget dansk og elsker det danske, men ikke mere, end jeg også er europæer og verdensborger og synes, at den her planet er et sted, hvor der skal være plads til os alle sammen. Så hvis det er sådan lidt i forstået på den måde, spørgsmålet er stillet, så synes jeg ikke på den måde, at landegrænser skulle være så, håndhævet, som de i virkeligheden er. Så synes jeg, det er mere vigtigt, at der er plads til os alle. Så er der Holger her, der spørger, har du på et tidspunkt givet op, pakket sydfrugterne og rejst hjem? Åh, det bliver jeg næsten lige nødt til at tænke lidt over. Det tror jeg faktisk ikke, hvis jeg har pakket og rejst videre, har det været på grund af regnvejr. Men jeg har ikke sådan på den måde ligesom sagt, nu gider jeg ikke at være her mere, nu tager jeg hjem. Det har jeg ikke prøvet før, men jeg har prøvet at pakke sammen og ligesom sige, ej, vejret er dårligt, og de lover regn de næste uge-agtigt, så har jeg pakket mine ting og kørt videre. Og det er også en af grundene til, at jeg altid godt har kunne lide at ligesom have camping som ferieform, fordi man har den her frihed til at sige, nu pakker vi og kører videre. Lejer man et hotelværelse, jamen, så er man jo lidt stavnsbundet der, hvor man er, og det vil være smadret ærgerligt, hvis det er et sted, der ikke er så godt, som man troede, eller vejret det svigter. Så igen, jul under ferien, det er en rigtig god ting. Kirsten her spørger, tager I nogensinde på rigtig ferie som familie? Og jeg vil sige, det har vi ikke gjort i mange år. Altså som i rigtig mange år. Men vi er blevet lidt bedre til det. Og det er rent faktisk børnene, der er begyndt ligesom at sige, skulle vi ikke prøve at tage på rigtig ferie? For i alle de år, hvor de har været små og været med på tur og med på optagelse, ja, der har de faktisk troet, at ferie, det var sådan noget med, at far løb rundt med et kamera, og mor løber rundt med en blok eller noget andet og gør klar, og vi stiller fortelt op og så videre, så videre. Det har de ligesom troet af ferie. Men nu, hvor de er 12 og 14, ja, så er de jo ikke, så har de jo fundet ud af, at ferie også kan være nogle andre ting. Og så vil jeg sige, det har givet os rigtig meget som familie, at vi også er begyndt at holde rigtig ferie uden kamera. Men et billede eller to, det kommer der altid med hjem, så der i hvert fald også kommer... jeg kan ikke lade være med at skrive en artikel til min hjemmeside eller noget andet, hvis jeg finder et eller andet, der er godt. Så det er på den måde, der er lidt arbejdsskadet, men det er noget, vi bliver bedre og bedre til. Og rent faktisk, så er vi også begyndt at tage nogle ferie, hvor det kun er for eksempel Rasmus og Mathias har lige kørt på tværs af USA sammen. Og Mathias og jeg skal til Nepal og vandre til foråret, bare ham og jeg. Så vi er også begyndt sådan at splitte lidt op, fordi det er så imponerende god en tid, man får med sine børn, når man tager dem sådan en og en. Og Rasmus og jeg er også blevet bedre til at tage på en, men det er mere sådan et weekendophold eller noget, men der er vi også blevet lidt bedre til at holde rigtig ferie, bare ham og jeg, uden kamera, men ja, så en gang imellem gør vi. Så er der Grete her, der spørger, hvis du skulle skrive en liste med verdens 7 vidunder, hvordan vil den så se ud? Ja. Nu skal jeg lige tænke, fordi det vil være faktisk meget svært at begrænse sig til 7. Og jeg har jo heller ikke set alt i verden, så man kan sige, at der er mange steder, jeg ikke har set. Jeg har for eksempel aldrig set den kinesiske mur. Og et eller andet sted, så skulle den nok med på listen. Men jeg vil i hvert fald sige Yellowstone, som er en af verdens ældste nationalpark, stor nationalpark i USA. Det er et sted, som er så specielt og som... Jamen, når man er der, så tænker man, findes det her virkeligt? Så bliver jeg også nødt til at nævne Diskobugten i Ilulissat op i Grønland, som er så noget af det smukkeste, jeg nogensinde har set. Det er nok et af de steder, hvor jeg har siddet og tænkt, hvordan i himlens navn skal jeg beskrive det her sted? For jeg har simpelthen ikke ord for, hvor smukt her er. Det var to. Jeg ved ikke helt, om jeg kommer op på 7, men hvis vi lige skal nævne nogen hurtigt i hvert fald, så er selvfølgelig også Ayers Rock. Jeg synes også i Danmark, altså
Vesterhavet kunne jeg næsten fristes til at tage med på, fordi jeg synes, der skulle være noget dansk på listen, men det er måske også at tage munden lidt for fuld. Ja, hvad søren er der mere? Der er mange, mange smukke steder derude. Det er der slet ingen tvivl om. Altså, ja, det må blive mit svar, sådan lige nu og her, for ellers så tror jeg, at det trækker lidt i langdrag, men nogle store naturoplevelser, nogle store nationalparker, det vil være mit bud. Så er der Annette her, der spørger, hvordan går det med dine dejlige børn og mand? Jamen, det går godt. De har det godt, og Mia og Mathias er jo nu som sagt 12 og 14 år gamle. De går i henholdsvis 6. og 8. klasse, og er jo blevet lidt af nogle verdensborgere, forstået på den måde, at de har været i rigtig mange lande. De har set ufattelig meget, og så det går godt, forstået på den måde, at de allerede ligesom, det tegner sig til, at de bliver nogle børn, som rummer meget, og som, fordi de har set så meget, og som også forhåbentlig kan bruge det i deres videre liv. Det er jeg helt sikker på, at de kan. Så det går rigtig godt. Og ja, Rasmus og jeg, vi har været gift i 14 år, så det går også rigtig godt. Det er jo meget specielt det her med at arbejde sammen og have sin hverdag sammen på den måde, som vi har. Men det har vi vendet os til, og det er lige før, jeg tror, vi vil have svært ved at undvære det i dag. Så vi er en familie, som er utrolig meget sammen. Og det gør, at man også lærer nogle ting af hinanden, forstået på den måde. Vi kan gå og være uvenner, og ligesom bare, man kan jo se det, når vi er derhjemme, og hvis der er en eller anden clinch i familien, så går børnene op, så kan de gå op og lukke døren eller et eller andet, så går de bare op på værelset. Men når man er ude og er sted, og man er ligesom sammen, og specielt på camping eller et eller andet, jamen, så bliver man simpelthen nødt til at rense luften med det samme og blive gode venner igen. Og så finder man også tit ud af, at det faktisk spilder tid at gå og være uvenner. Så ikke dermed sagt, at man en gang imellem ikke lige skal have noget luft, det kan sagtens være, men at gå og være uvenner, det spilder tid, så det prøver vi at lade være med, så vi har det rigtig godt. Føler os meget privilegerede over det liv, vi lever. Jan spørger her, hvor finder vi dig om 20 år? Jamen, I finder mig simpelthen som rejsejournalist. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg skal lave andet end det, jeg laver i dag. Og jeg elsker at rejse, og det er selvfølgelig også gået i blodet på mig. Jeg elsker at komme ud og se verden. Og så om 20 år, der håber jeg, at jeg stadigvæk er sund og rask til at kunne tage ud og blive ved med at se og se verden. Jeg har lidt et ordsprog, der hedder, at jeg vil opleve verden med mine egne øjne. Og det er sådan ud fra den her betragtning om, at hvis vi ligesom tror, at verden kun er det, vi ser i nyhederne og læser på Ekstrabladet osv., så kan man godt få lidt indtryk af, at det er et frygteligt sted, vi lever. Dermed ikke sagt, at der ikke er udfordringer rundt omkring, det er der, det er helt bekendt med. Men det der med at komme ud og opleve verden og se det med vores egne øjne, så finder vi ud af, at på hele jordkloden, altså overalt i verden, og det er uanset, hvor vi kommer hen, også når vi kommer helt ud i krogene, så findes der store oplevelser og meget, meget skønne mennesker, som er smilende og venlige og er lige så nysgerrige på, hvordan vi lever vores liv og gerne vil møde os. Så ja, jeg håber, at jeg kan blive ved med at være sund og rask og blive ved med at rejse. Så der ser jeg mig selv om 20 år. Så er der Kirsten her, der spørger, hvor tit har dine børn fri fra skole i Tølløse? God jul. Også god jul til dig, Kirsten. Jamen, de har selvfølgelig ret meget fri. Jeg vil sige, at vi har haft et virkelig fantastisk samarbejde med den skole, de går på. De går på Sejrgårdsskolen i Tølløse, der er en privat skole. Men helt fra starten af tog vi op på skolen og sagde, hej, her er vi. Vi er en lidt speciel familie, fordi vi rejser meget. Og jeg glemmer aldrig den daværende rektor på skolen. Han sagde, jamen i hans optik, så findes der to skoler. Der findes folkeskolen, og så findes der livets skole. Så altså, vi har haft mulighed for at tage børnene ud. Skolen har været meget samarbejdsvillig. Ikke forstået på den måde, at de har siddet og lavet specielle lektier og så videre til vores børn, men det hele ligger jo på nettet, så vi har fulgt med på nettet. Og rent faktisk, fordi vi sådan hele tiden har været lidt bekymret for, om de var bagud, og om de nu kunne følge med, ja, så er der sket det, at de simpelthen er kommet rigtig godt med og hele tiden har fulgt med, fordi vi faktisk har været lidt bekymret for, om det nu også gik.
Så er der nogle gange, når vi kommer hjem fra en tur, at så er der lige noget procentregning eller noget algebra eller et eller andet, der skal læses op, eller de tyske verber eller sådan noget. Så giver vi den skalle på det, og så, ja, og så får vi fulgt med på den måde. Så rent faktisk har det mere været en udfordring med det sociale, fordi når man bliver trukket sådan ud og ind af en skoleklasse på den måde, så kan det være en udfordring og ligesom føle sig som en del af det sociale. Og der, nu har vi jo en pige og en dreng, og piger og drenge er meget forskellige. Så det er nok Mia, der har flest udfordringer med ligesom at skulle komme tilbage i klassen. Men jeg synes, det er gået rigtig, rigtig fint. Og børnene har... Ja, vi har talt om de ting, som der har været, og så har vi taget fat om det og fået det løst. Og skole og også de andre forældre i klassen har været rigtig gode til at bakke op omkring det. Så det fungerer rigtig godt. Så de har nok fri et par måneder hvert år. Mindre i de her større klasser, fordi jeg nu er begyndt at rejse med Lasse, vores anden fotograf, og så kunne de være lidt mere hjemme. Men ellers i de små klasser, der har de haft rigtig, rigtig meget fri. Men det er gået fint. Steffen her, der spørger, har teknikken nogensinde været en pain in the ass? Og gav vide, om det er teknikken, når vi producerer studieprogrammer herude på DK4, så er der nogle rigtig dygtige mennesker, der tager sig af det. Når vi er ude i marken og har vores grej og vores udstyr med, ja, så har vi selvfølgelig også prøvet at stå derude, og det pludselig ikke virker. Det kan være luftfugtighed, det kan være, at det går i stykker, det er blevet stjålet. Jeg tror næsten, vi har prøvet det hele, men... Men igen, det er noget med at gå fra plan A til plan B, og så har vi selvfølgelig også altid noget backup-udstyr med og tager vores forbehold på den måde. Men jo, det har nogle gange været en udfordring med teknikken, og ligesom skulle have det til at fungere. Men jeg har overladt det i de bedste hænder hos Lasse og Rasmus, og det synes jeg, det er gået rigtig, rigtig fint. Og ellers så har vi taget den derfra. Så er der Erik her, der spørger, vores familie har tabt vores hjerter til Kroatien. Kommer der flere programmer derfra? Og ja, det gør der. Jeg må også sige, jeg har virkelig også tabt mit hjerte til Kroatien. Første gang, jeg var i Kroatien, var sådan et... Jeg tror, der var nogen, der sagde til mig, jeg har været i Italien, så sagde, prøv lige at køre over på den anden side af Adriaterhavet. Og det gjorde jeg så, og jeg må sige, Kroatien er jo virkelig et skønt land. Har mange af de samme kvaliteter som Italien. Men har så bare, det er stadigvæk lidt billigere. Hvis man er til camping, så er der nogle fuldstændig enestående, gode og flotte, velfungerende campingpladser dernede. Men ellers igen, jul under ferien og køre lidt rundt. Og jeg tror, at det er de bedste ture, jeg har haft i Kroatien, det er øhop nede fra Dubrovnik, hvor vi tog ud til Korčula og Var og Brač. Og det er noget, der tager lidt tid, når man kommer ud på de her øer. Det gælder også i Danmark, når vi holder ferie på øerne i Danmark. Så kommer man ligesom ind i en anden tidslomme, men det er også igen der bliver rigtig god mulighed for at slappe af og holde ferie. Så jo, der kommer helt sikkert flere programmer fra det skønne land, Kroatien. Anna her, hvordan slapper du bedst af? I virkeligheden er jeg nok ikke særlig god til at slappe af. Det er i hvert fald noget, jeg kunne være meget, meget bedre til. Så når jeg slapper mest af, jamen så er det nok, det er nok hjemme i haven. Hjemme sammen med min familie. Vi sover nogle gange middagslur alle fire hjemme på trampolinen, hvor der er højt til loftet. Vi har ikke nogen naboer, vi har marker omkring vores hus. Og der kan vi ligge derude. Så det er nok, hvis jeg sådan kan mærke, at nu går jeg helt ned, så er det der. Men ellers så vil jeg faktisk også sige, hvis ellers vi ikke har for travlt, når vi er på camping, og vi ligesom skal videre, så er camping også et sted, jeg slapper godt af, fordi det er, ja igen, det er så simpel en måde at holde ferie på, og når vi fjerner alt det der støj, der er omkring os, så bliver det nemmere på en eller anden måde at slappe af. Hvordan jeg slapper bedst af, men jeg tror, mit svar det vil være, at det er hjemme på trampolinen med næsen i sky. Så har vi Kirsten igen, der spørger, hvilket menneske har gjort størst indtryk på dig? Og det er der mange, der har. Men
Astrid Lindgren er helt klar ind af den, men jeg tror, hvis jeg skal sige den, der gør mest indtryk på mig, så vil det nok være David Attenborough, altså den engelske vært, som har lavet alle de her fuldstændig ubeskrivelige naturfilm fra BBC, og som også har været sendt på dansk tv. Han er en usandsynlig stor inspirator i forhold til den måde, han har taget ud i verden og formidlet det hjem i stuerne. Det var noget, det har virkelig gjort stort indtryk på mig, men der er en del verdensnavne, som Nelson Mandela er også en af dem, som har gjort stort indtryk på mig. Men jeg tror, hvis jeg skal sige, hvem der sådan har gjort aller størst indtryk på mig, så må det være Sir David Attenborough. Fantastisk spørgsmål her fra Lykke, der spørger, hvilket program fortryder du mest? Jamen, jeg ved ikke, om der er nogle programmer, jeg sådan fortryder, fordi man kan sige, jeg er nok ikke rigtig typen, der fortryder noget. Jeg lever med det, den vej, jeg tager, og de valg, jeg tager, og så kan det godt være, at man bliver lidt, man bliver bagklog og tænker, bagefter, det skulle jeg ikke have gjort. Men jeg tror, det, jeg fortryder mest, det er ikke et helt program, men det er et program, jeg producerede engang, hvor jeg af uvidenhed kom til at købe nogle konkylier i Vietnam og sendte det på tv, og det var godt nok usmart, for det må man ikke. Men ja, det var i slut 90'erne, og jeg var ikke vidne om det på det tidspunkt, men der fik jeg et ordentligt rap over nallerne i forhold til også at blive kritiseret af seerne og helt berettiget. Der var slet ikke noget der. Jeg havde begået en fodfejl og skulle have haft mere styr på mine ting. Så det er jo der, man lærer, at ja, det skal undersøges, og man skal have sine ting i orden. Der fik jeg lige sådan en god lærestreg. Og det er jo dejligt, at seerne de reagerer, når der er noget. Det har jeg absolut ingen problemer med. Jeg synes, det er skønt at høre fra seerne. Høre fra jer derhjemme, når der er noget, I synes. Så et helt program, det tror jeg ikke, jeg har fortrudt, men jeg har indslag, hvor jeg tænker, ah, det der, det kunne vi godt have gjort bedre. Så det er Hans her, der spørger, har rejseriet aldrig en privat omkostning? Altså ikke i forhold til min nære familie, vil jeg sige. Der synes jeg ikke, det har. Vores børn, de er opvokset i den her verden, og jo, de har nogle gange hadet at stå alle mulige steder. Men de er også helt bevidste om, at det her, det er vores liv, og det er den måde, vi lever på. Og selvfølgelig er der ikke noget, der er lutter lavkage. Det er der aldrig. Det er der ingen steder. Og hvis det ikke engang imellem er surt, jamen så bliver det søde heller aldrig rigtig sødt. Så egentlig skal der også være noget surt indimellem. Men en direkte omkostning, det synes jeg ikke, der har været. Hvis jeg skulle prøve at få øje på en, så ville det nok være i forhold til min egen nære familie, altså mine forældre, mine to søstre og deres familier, de nære venner, som vi selvfølgelig ikke ser så meget, som vi gerne vil, fordi vi er så meget på farten. Men jeg synes også, de har lært at leve med det, og så prøver vi at prioritere den tid, der så, hvor der kan blive plads til fællesskab, hvor vi kan ses. Og så nyder vi det i fulde drag, i stedet for at ærge os over det, der ikke kan ske, eller ikke sker. Pia, der spørger, hvor mange sprog jeg kan tale. Jamen, jeg kan først og fremmest tale jysk. Og det er man nok heller ikke i tvivl om, når man ser programmerne, der også ser, der ind imellem påpeger, at jeg engang imellem har nogle jyske floskler, der ligesom jeg kommer ind i sproget, men det synes jeg nu egentlig bare er charmerende, så det er ikke rigtig tænkt mig at lave om på. Men selvfølgelig skal sproget som sådan være korrekt. Men jeg taler naturligvis dansk, så taler jeg engelsk, tysk og fransk, og jeg er rimelig velbevandret i italiensk og spansk. Og så svensk og norsk, det har jeg da også rigtig, rigtig fint med. Forstår det rigtig godt og taler det ganske udmærket. Og så kan jeg tælle til 10 på finsk. Så ja, Pia, du må lige selv tælle efter. Jeg ved ikke, hvor mange det er. Så er vi ved at være fremme ved sidste spørgsmål her. Det er Vera, der spørger, hvis du har en bumperstikker, hvad står der så på den? Jamen, det har jeg ikke, Vera, men det var måske en god idé at få en. Jamen, så skulle der simpelthen stå, at man skal huske at tage ud og rejse. Altså, man skal simpelthen rejse ud og se verden med dine egne øjne.
Jeg har også et andet slogan, der hedder, jeg samler på oplevelser, for det er der ikke nogen, der kan tage fra mig. Og vi lever jo i en meget materialistisk verden, og det er skønt, at vi, i hvert fald de fleste af os, kan ligesom forsøge vores liv med en masse materielle ting, men jeg synes en gang imellem, man skal tænke over, om man ikke skulle give sig selv en rejse eller en oplevelse i stedet for. Fordi man finder ud af, at de holder hele livet. Man kan tage billederne frem mange år efter. Der er hele forberedelsesfasen, hvor man kan gå og glæde sig. Og så jeg synes, rejser og oplevelser, det er det, man skal samle på, fordi det er det, der holder resten af livet. Og de går ikke i stykker. Der er ikke nogen, der kan tage dem fra en. Det er dine egne oplevelser. Og så er det jo faktisk også tit og ofte sammen med nogle af dem, vi holder allermest af, altså vores mand, kone, børn, nærmeste familie eller bedste venner. Så rejs, det var det, der skulle stå på min bumperstikker, der skulle stå rejs og blive ved med at rejse, indtil du simpelthen ikke kan mere. Så det var det sidste spørgsmål her fra Spørg Direkte. Og jeg håber, I får lyst til at blive ved med at rejse, og så vil jeg selvfølgelig også benytte lejligheden til at sige tak, fordi I kigger med i alle de her programmer, vi sender på DK4 med camping og krydstogt og busrejser og køre selvferie og ski og alle de der fantastiske måder, der er, vi kan tage ud og se verden på. Det hold endelig aldrig op med det. Og så nyd hver eneste øjeblik.